kan være, bro. Jeg kan være fucking relaxed, altså. Jeg kan bare chill sådan her. Fuck. Min ryg. Hun, red mig. Jeg går bare. Så laver jeg den her til ham, ikke? Og rækker tungen. Sådan der, og rækker tungen til ham, ikke? Så kigger han på mig. Ja. Så tror jeg, han vil sige hej eller et eller andet. Okay. Og så prøv at se. Hvorfor kigger han sådan der på mig? What the hell? Hvad fuck har jeg gjort, bro? Jeg rækker bare tungen og laver den her til ham. Jeg tror, han vil sige hej til mig. Og så laver han den her på mig. De sidder fast. Alright. Luk munden, når du spiser. Romeo gutter, munden det staves med U. Din fucking bums, mand. Jeg starter med et paraply her. Det skulle være den sværeste. Jeg har fået fat i sådan en kniv her. Så må vi se, om vi kan gøre det. Starter lige med at skære lidt ud, fordi du... Jo, hey, wait. Yo. Jo, hvorfor tager han tøjet af, bro? Det er miner, det der. Det er miner, bro. Det er miner. Er det? Ja. Det står der ikke, Det står der ikke. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Men jeg kan slå den der, og jeg kan gøre det med en basketball den der. Hvad laver han? Holy clip. Nej, Max is it. Det jeg gerne vil sige til dig, ikke? Ja. Det er, Hvad så, bra? Hvad siger vi, bra? Tak what for det. the fuck? Hey, yo! Hvad er det der? Horse. Tak for det. Men, Det er kondom, man, chat. hvad er det? Han kommer bare ud på Hvad er det der? streams og giver folk kondomer. Okay. Sorry. Yo! Outrageous. Jeg ved dog, at om han er kommet videre eller ikke kommet videre, men det må jeg ikke sige. Så det skal være sådan, så videre i januar, når I selv kan se og følge med. Nej, prøv at kom på. Hvorfor lader Bubu kat? We ordered the Labubu at 3 a.m. I got this brand new homemade 24 karat gold. Cat, bat, shit. Cat, bat, mouse. What the fuck? Okay. Mouse, dog, cat, bat, mouse. Ej, på sengen, man kan ikke se det så godt der. Sådan her. Ja, sådan der. På sengen. Thank you. Om et par dage. Kom med den freestyle. Hey! Hey! De spørger, hvorfor mine tænder er så hvide. Jeg er den største, børster mine tænder med den tandbørste, De kalder mig Maxasis, for du ved, jeg ikke tager pis. Jeg rater mine viewers køleskab, for du ved, jeg vil ikke tabe alle mine viewers. Du ved, at jeg gør det, fordi at jeg pure. Come on. Jeg ved det ikke, det var måske helt off det der. W eller L freestyle, jeg ved det ikke, jeg sagde bare shit. Sådan, chat. Så er vi klar. Hvad så, chat? Nej, jeg er stadig live. Bro, på alt, jeg er stadig live, bro. What the fuck? Bro. Har jeg ikke slukket stream? Hvad vil du gerne have mødt, bro? Har jeg ikke slukket stream, bro? Mors, jeg troede, jeg var live. Jeg ikke var live der. Til Max. En ass på stream? Hallo? Hvad sker der for min mikrofon? Det er hacked! Det er hacked! What? Hallo? Årets collab. Det tror jeg nok går til Fælde 1616. Der han lavede et collab med Maxis09. Shit.
Det var et ikonisk collab, faktisk. Stream på strået. Det var en ikonisk stream, chat. Vidste du, at skildpadder faktisk kan trække vejret under vand? Og ja, jeg ved godt, at du tænker, skildpadder er sgu da et krybdyr. Men ja, de er faktisk det første krybdyr til at trække vejret under vand. Omtænk mig derovre. Hey, kom. Tæt med. Jeg kommer til det. Vil du ikke filme? Hvad? Vil du ikke filme? Har I skudt vlog? Vi samler altid sådan noget rekors I samler ind? Ja, det er sådan en turnering. Okay. til jul. Kan jeg bede om lige at slukke den der? Okay. Der var en, der klippede det der. Bro, jeg kan gøre lige hvad jeg fucking vil. Vi er så døde, det er helt vildt. Ja, vi er så døde, vi er så døde, vi er så døde, vi er så døde. Montenegro? Jeg var lige ved at sige det der. Broliver, jeg har lige et spørgsmål. Kun et spørgsmål. Okay, hvor mange likes på TikTok, for at vi laver en stream sammen? Og godt nytår til Bare sådan være realistisk. have det realistisk. Ja, vel? realistisk. Okay. Så det short, det er 10.000. Gør det. Alle sammen like. Kom on. Jeg har hørt om fucking Klavi incident. Men for at være helt ærlig, ikke? Jeg har godt set, at manden dræbte en eller anden ved at køre ind over en bil, ikke? Men for at være helt ærlig, ikke? Ham der var på bilen, han så hedder nøgen ud, ikke? Og hvis jeg skal være helt ærlig, med alt respekt, jeg havde gjort det samme. Men jeg ved godt, det lyder helt skørt. Men jeg havde gjort det samme. Jeg havde kørt den der mand over, fordi at bro, kig på ham, altså. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, han er der. Okay, kormisser. Lav lige et edit ud af det her. Er I klar? Okay. Hvad laver han? Vinderen er den upcoming creator af Simba-prisen er Goldemisten. Nej! I must get revenge. En af klip det. Vi er enige om det der med, jeg skal have en vand, det må være rage bait, right? Fordi hvis der er en, der sender det igen, så legit... Legit, hvad fuck er det, der foregår? Hvad fuck er det, der foregår? Oh my fucking days. Jeg har lige hentet noget vand. Altså, skal jeg pille det igen? Altså, Elliot Bertelsen, det må være rage. Achlelas. Det kan ikke bruge her. Okay. Nej. Jeg er død. Okay, jeg sætter det lidt op, som om det lyder sådan, som om mine forældre har spurgt mig, men hvornår... nej, men det er jo ikke på den måde. Det er mere sådan... Har de lavet blomsten og bien historien? Nej. Jamen, det lyder det jo som, jo. Det kommer jo an på, hvor ung. Det kom i 0. klasse. Så det, Gjorde det? nej, de fortæller mig, det var jo sådan noget, man hører fra klassekammeraterne og sådan noget. Fordi hvis der er en, der ved, det er en klasse, så ved alle det jo. Okay. Ja. Så du ved godt, hvordan den går.